er vi færdige, og der bliver nok ikke et ekstra nummer, det vi allerede er over planen. Ja. Tusind tak for i dag. Det var en fornøjelse at være vært, og Stasia har sagt det samme til mig lige før derude. Og hun synes også, det var virkelig sjovt at være vært for jer. Tusind tak, og have det godt. Husk lige at lægge nogle mønter i vores bøsser på vej. Drenge, hold den helt konstant, hvor det kun er. Hold den helt konstant, hvor det kun er.